Velkommen til computerhorse.dk. I dag skal vi kigge på et tastatur, jeg har brugt i lidt tid, og vi kigger på et Logitech G105. Tastaturet, som sagt, er et gaming-tastatur, forstået at de har lagt lidt ekstra funktioner på, som vi kommer ind på nu her. Til at starte med bemærker man jo hurtigt, at kan se det lidt bedre, at selve piltasterne og WASD er i en grå farve i stedet for. Det er en meget fed look feature, men har altså ikke den helt store funktionalitet. Selve tastaturet har nogle rigtig dejlige taster i. Det er desværre ikke mekanisk, som så mange gamers foretrækker, men taget i betragtning, at det ikke er det, så er det helt klart i en høj ende af almindelige tastaturer. Og hvis vi prøver at lytte en gang. Lyden er rigtig svag, og det er faktisk relativt lydløst, så det er rigtig lækkert også til, når man skal have det et sted, hvor der er måske ikke omgivelser til, at det larmer for meget. Tasterne har en rigtig dejlig feedback. Følelsen er helt vildt rar, når man skriver, og det gælder så vildt også gaming. Men især skrivningen må jeg indrømme, at den har alligevel gjort mig glad. Tasterne virker utrolig robuste og godt lavet, så det er i god kvalitet til prisen. Og når vi nu snakker om prisen, så er det her keyboard ligger i hvert fald i prisklassen 300-400 kroner. Og hvis vi kigger på det mere gamemæssige, så går vi lidt længere over her. Heroppe, der har vi 4 knapper, en MR-knap, og så har vi M1, 2 og 3. Det er profilknapper, og de er med til at udløse de 6 makroknapper, der sidder her, altså G-knapperne ved Logitech. Og de er helt klart en rigtig fed funktion, især når man har nogle spil, hvor man har behov for at opsætte nogle specielle makro. Så det er rigtig fedt, at man kan skifte mellem profiler, i hvert fald spil det nu er, eller lignende. Hvis vi skal kigge på den anden form for super lækre funktion, der er, så er det jo helt klart lys i det. Og der er en knap heroppe, der styrer det show. Enkelt gang tast, så får man det første trin, og næste trin er så det maksimale styrke, og så er der en sluk igen. Og man kan lige tyde det i kameraet, at det giver et rigtig fedt look med det her blå lys i alle tasterne. Det er helt klart fedt, når man sidder om aftenen, men så sandelig også, hvis man er til LAN party, så er det jo helt klart et lidt sjovt indslag noget der. Hvis vi skal lave en kort konklusion, så er det her keyboard helt klart et kig værd, også i forhold til, at hvis man leder efter et tastatur, der ligger i prisklassen mellem 300-400 kroner, så er det helt klart en af mine store anbefalinger, fordi at man får utrolig meget kvalitet for pengene, og det virker meget robust og godt lavet, og samtidig også du får de forskellige gaming funktioner over i enden, og så som sagt også at du får lyset i, som også er lidt fedt. Så for at runde af, et rigtig fedt tastatur, som helt klart skal prøves og opleves. Det var computerhorse.dk, og vi kommer tilbage igen med flere videoer. Stay tuned.